Der tager den her fra Lila fra Roskilde nummer 313. Det er Alba fra Tavler, der ligger på tredje plads. Det er 302. På nummerpladen det er Mille. Mille fra Alum kører tæt nummer 6. På nummerpladen det er Johannes Jan fra Tønder BMX. Lige nu ude i parken, der er det med nummer 1 på nummerpladen. Det er Mille, Mille Nissen fra Alum BMX. Så er det Roskilde Fika. Supermille! Og så er det Alba fra Tavlov. Så er det bare at begynde Edgar Arvidsson fra Malmø. Han har sat godt gang.